ristet. Senap. Og det røde. Og en bøf med løg. Ja. Og en hotdog til at skylle med. Så en kakaomælk. Den skal være varm, altså varm. Det siger jeg. Og så en vodka, ikke? Rigtig russisk. Der skal sgu være glas til. Ja, det skal. Og en cigar. En ægte havaneser. Og en jaguar. Med en fuld kineser. Og en bordel. Med spank og kæld. Så går vi på disk. Og keder os lidt. Der mødte vi Hans. Han havde en iser. Polis, polis. You know I love you so. Polis, polis. You know I do. Distrup er et svin. Han ligner sgu en kanin. Ja, det gør han bare. Eller det der værre. Erhard, han er racist. Ja, eller også fascist. Det ude på det betyder det samme. Borsten, han er smuk. Han har nemlig et slips. Og det er sgu... Det er meget bredt, du. Ja, men hvad? Det gør egentlig ikke noget, fordi det er Borsten sgu også. Ja. Indian look. Ja, det er den sidste nye mode. For 2 år siden, ikke? Ja. Altså, jeg er skide lige glad sådan set. Ja. Jeg har bare mødt i min kommode. Ja, jeg har også startet det. Danmark, det er et land, man. Ja, det der er nogen, der siger altså sådan. Ja, jeg ved hvad du. Ja. Hubert, han er sød, og så elsker han is. Police, police, we had a grease. Police, police, we had a grease. To. Police, police, we had a grease. Police, police. You know we do.